Hej og velkommen. I dag der har vi fundet os så nogen her, nemlig stjernekastere. Der har vi fået sådan en stjernekaster med 20 stykker i, hvor så vil vi prøve, hvor vi havde taget et æble fra vores æbletræ, som vi så havde taget, så havde vi puttet, der tænder en lille stjernekaster i baggrunden. Så har vi taget en skrue og hakket et hul igennem, og så har vi sat en stjernekaster ind, og så prøver vi at tænde i den ene side, og så ser vi, om det kommer ud i den anden side igen. Så og det her det er selvfølgelig, det gjorde det før. Hvad? Det gjorde det før. Før der prøvede vi med et æble, hvor bagefter så kom det til at se sådan her ud. Sort, men der er hul i. Der kunne den godt brænde igennem, så nu prøver vi igen. Ja, den går ind i. Man kan se, der kommer gnister ud. Jeg tror sgu, den kommer sgu igennem. Ja. Jeg kan se den på den anden side. Nu kommer den. Ja, den kommer. Nu kommer den. Nu kommer den. Hvornår kommer den? Og der kommer den. Den kom igennem. Og så skal vi lige se æblet bagefter. Så skal vi lade den lille. Man kan bare se, at den er helt rød. Kan du høre det? Og det er fordi, den sider. Der kommer også lidt røg ud af. Ja, det er skide varmt. Sådan. Så tager vi den. Den ser ikke så flot ud. Prøv at se. Prøv at se. Det er helt sort. Nej. Men tak for i dag. Det var så det. Sig farvel. Farvel. Hej. Hej. Skal vi se. Han siger hej.